ting. Det her det er hjernen, der sådan uden skallen, men herud af næsen og herud af ørerne. Og det område her, så midt i hjernen, er et af de mest centrale for os, fordi det er der, det styrer bevægelserne. I et område tilsvarende ved siden af det, så er alle følelserne i kroppen, altså følesansen. Og på fyren her kan vi se, at der begynder noget elektrisk aktivitet hernede, svarende til ansigtet. Det giver ham så trækninger i ansigtet. Så breder den elektriske aktivitet sig opad. Så på et eller andet tidspunkt, når den når herop, så kommer der nogle symptomer i hånden, og videre oppe. Truncus, det betyder kroppen, og hvis det breder sig endnu mere, det vil sige ud på overfladen af begge hjernehalvdele, så får man det, der hedder et rigtigt krampanfald, eller grand mal i gamle dage, hvor man bliver bevidstløs og fortrækninger over det hele. Og det er jo den situation, vi rigtig gerne vil undgå. Hvad er det, vi taler om? Ja, på verdensplan, så er der 65 millioner, regner man med, på hele planeten, der har epilepsi. Hos de 43 svarende til det, godt og vel 2/3, der virker medicinen rigtig godt. Men det vil så også sige, at det efterlader 22 millioner personer, hvor medicinen ikke virker godt. Og når den ikke virker godt, så betyder det enten, at bivirkningerne er uacceptable, eller at der stadig er anfald, selvom man giver medicinen. Og sådan har det altid været. Altså, de første epilepsimediciner blev opfundet for cirka 150 år siden, og vi har ikke rigtig fundet nogen, der er mere effektive i den periode. Det, man har udviklet på, det er på bivirkningssiden. Men med hensyn til effektiviteten, så har vi ikke fået nogen, der er mere effektive siden 1880, godt og vel, og til dato. Hvad betyder det så, når medicinen ikke virker? Og der tænker jeg på, hvad det betyder for personen og de pårørende. Ja, hvis vi skal se helt banalt på det, så får det konsekvenser for kørekortet. For de der 23-43 millioner, vi sagde før, hvor medicinen virker, hvis ikke man har nogen bivirkninger, og man ikke har nogen anfald, så lever man en fuldstændig normal tilværelse. Hvis man får bare et enkelt anfaldsgennembrud, så betyder det så typisk, at man ikke må køre i 3 til 6 måneder, og hvis man har epilepsien, før man får taget kørekortet, skal man være anfaldsfri i 12 måneder. Og det kan være noget af en begrænsning, hvis ikke infrastrukturen er i orden. I hvert fald konsekvenser for kørekortet. Det vil også begrænse ens uddannelse, hvis man har anfald trods behandlingen. Man kan komme til skade, når man får anfaldene, slå sig, fordi man falder, eller man kan... Det er jo meget normalt, man bider sig i tungen, hvis det er nogle af de store anfald, og man kan brække ryggen, hvis man har knogleskørhed og ældre. Man får en dårlig livskvalitet, fordi man kan ikke alle de ting, man gerne vil. Man kan mærkeligt nok få et lavt selvværd. Man synes ikke rigtigt, man er noget værd, fordi man ikke kan gøre de ting, man gerne vil. Og der er undersøgelser, der viser, at det ikke altid omgivelserne ser sådan på personen, men det er sådan, man oplever sig selv nogle gange. Det giver en kæmpe utryghed for personen selv, men også for hele miljøet omkring. Hvis det er et barn, er forældrene utrygge. Hvis det er en voksen, så er det selvfølgelig børnene også nogle gange er utrygge. Det kan medføre, at man isolerer sig, at man ikke bryder sig om at gå ud, fordi man er bange for at få et anfald. Og det kan også i værste fald ende med, at man får flere anfald. Hvis man har rigtig mange anfald, er det som om det ene anfald baner vejen for det næste. Så det er en rigtig kedelig, ond cirkel, man kan risikere at havne i. Så derfor har man jo så gjort, hvad man kunne for at løse det her på forskellige måder. Man har det vi kalder epilepsikirurgi, altså forskellige former for operationer i hjernen. Man kan stimulere hjernen elektrisk, og man kan ændre kosten, og der er flere endnu. Men det er sådan de mest almindelige alternativer, vi har til dagligt. Hvis man skulle udskrive sådan en idékonkurrence hos nogen, der ikke rigtig vidste noget om epilepsi, så tror jeg, at de ville komme frem til de her forslag, som jo er gode. Altså, hvis epilepsien kommer et bestemt sted fra hjernen, så giver det jo mening at fjerne det sted. Og kan man ikke det, så kan man prøve at afbryde den der strøm, uheldige strøm, som vi så på et af de første slides. Vi har forskellige operationer i selve hjernen. Man kan fjerne det der syge område, som sagt, hvor man kan prøve at finde ud af, hvor epilepsien udgår fra. Og man kan prøve at overskære de baner i hjernen. Hvis vi tænker igen på den lille fyr der med trækningerne først i hånden, og så breder det sig og til ansigtet osv., så kan man prøve at forhindre den der aktivitet i at sprede sig, i hvert fald til hele hjernen, men måske også afgrænse det til et lille område. Og det er rent faktisk det, man gør. Hvordan finder vi så ud af, hvor det syge sted er? Hvor er det, epilepsien udgår fra?
Ja, der kan man lave for eksempel en MR-scanning af hjernen, og det er jo så det, vi gør. En meget, meget god undersøgelse, som viser stort set hele hjernen og meget detaljeret. Og det, man kigger efter her, det er, om man kan se, om der for eksempel er et lille ar. Hvis det er en ældre person, så kan der være et ar efter en blodprop, hvis det er en yngre. Kan det være et ar fra fødslen, det kan være et traume, for eksempel et hovedtraume. Og så ser vi så, kan det så passe med det, vi så ser af elektriske begivenheder i hjernen. Den unge fyr her, han bliver så undersøgt uden for anfald. Og det er ikke altid lige præcis der, hvor vi får de bedste oplysninger. Vi kunne rigtig godt tænke os at se et anfald eller optagelse under et anfald. Og i realiteten gør man så det, at personen bliver indlagt på en specialafdeling og får et kamera på sig og så elektroderne på sig. Og hvis ikke der er anfald nok, så enten så reducerer man medicinen eller fjerner den helt, og så får man så de elektriske begivenheder, og kan så se, hvis nu vi har et ar her i nakkelappen for eksempel, og så ser at den første elektriske aktivitet, der ikke er normal, den svarer faktisk til en elektrode her, så er vi ved at have indhegnet det område, hvor epilepsien udgår fra, og hvor vi måske kan komme til at fjerne. Hvis ikke man kan komme tæt nok på, altså det her, det svarer jo nærmest til det, vi undersøger af ægget, der stikker op af æggebæret. Hvis nu epilepsien sidder på undersiden af hjernen, eller et sted, hvor vi ikke rigtig kan se det her, det er jo nogle rasende svage strømme, man får, det man måler udenfor på hovedet, som man så forstærker og forvrænger på forskellige vis. Hvis vi virkelig vil tæt på, så under en operation, så lægger man så sådan en måtte her med en hel masse forskellige elektroder på, helt op til 64, hvor det så nærmest er ligesom at sænke slagskibe, og vi kan sige, det er B7, det foregår på, og så sætter man så et lille mærke her under anfaldene. Vi har også andre måder at prøve at indgrænse det der anfald på. Et af dem kan være, at man laver det, der hedder en PET-scanning, som viser hjernens sukkerstofskifte. Fordi hvis der er celler i hjernen, der arbejder på højtryk, så omsætter de mere sukker, og det kan man så se på billederne. Og igen, hvis det så passer med, hvad vi har set på MR'en, og hvad vi har set på elektroderne, så er vi ved at have afgrænset området rigtigt. Det er så uden for anfaldene, og under anfald kan man også undersøge med billeder, som for eksempel her, hvor det er blodgennemstrømningen gennem hjernen, man undersøger, fordi celler igen, der arbejder på højtryk, de kalder på mere blod, og der svarer det så til, der, hvor der er den højeste blodgennemstrømning under anfaldet, så tyder det igen på, det der, hvor epilepsien udgår fra. Og de her dage, hvor alting er digitaliseret, altså alle data kan man så køre sammen i en stor gryde, og så få et billede, hvor de her ting er lagt oven på MR'en. Altså, hvad foregår der på elektroderne? Hvad foregår der uden for anfaldet? Hvad foregår der under anfaldet? Og så kommer vi meget tæt på, hvad den forrige epilepsikirurg, vi havde på Rigshospitalet, han sagde, spar mig for al teorien, bare giv mig den stiplede linje. Og det er så det, man er ved at have her. Så er man tæt på den stemplede linje, hvor man kan sige til kirurgen, hvis du sidder og fjerner det der, så tror vi, at patienten bliver anfaldsfri. Betingelserne for, at vi kan fjerne det syge område, er selvfølgelig, at vi kan ikke bare plukke løs. Hvis man læser damebladene, så står der, at vi bruger kun 10% af hjernen. Resten af det er bare overflødigt. Og sådan er naturen jo ikke. Det passer ikke. Man kan ikke fjerne ret meget, uden at det har konsekvenser. Og det skal selvfølgelig være et sted, hvor man kan undvære det. Igen, hvis vi tænker på ham, den unge fyr fra starten, der kan vi ikke fjerne det område, hvor epilepsien starter fra, fordi det vil medføre, at han bliver lam i den ene side. Og det vil man så sige, det er uacceptable bivirkninger af operationen. Det kan også være, at det sidder i et sprogområde, hvor man så bliver afatisk eller ikke kan tale rigtigt bagefter. Det vil man heller ikke betragte som acceptable bivirkninger. De allerbedste resultater, vi har af operationerne, det er dem, der foregår i hjernens tændingelap. Hvis I ser på tegningen her, så det, der er tændingelappen. Hjernen ligner så nærmest en boksehandske set på siden på tegningen her, og det er så det lyse område her, der er tændingelappen. Samtidig med det er det sted, hvor epilepsien oftest sidder, så er det også det sted, man bedst kan undvære. Og i gamle dage, da man ikke havde så fine undersøgelsesmetoder, som vi har i dag, så tog man simpelthen tændingelappen af her på den side, hvor man mente, at epilepsien udgik fra. Og hvis man kigger på scanninger bagefter, hvordan det ser ud, så kan I se det her. Alt det hvide her, det er så det, man har fjernet. Det burde se sådan her ud før operationen, ikke? Så det er et relativt stort område, men stadigvæk. Og det siger også sig selv, jo mere man fjerner, jo større er chancen for, at man får epilepsien med. Men det er klart, at det er jo så bivirkningerne, der begrænser det.
De her operationer begyndte man at lave i 50'erne. Som sagt var resultaterne udmærkede. Man var lidt ked af bivirkningerne, så derfor så sagde man, kan man ikke prøve at fjerne et mindre område af det her? Og derfor så fjernede man så det, der på indersiden af tændingelappen, herinde på af tommelfingeren, og det gik sådan set også meget godt. Resultaterne var ikke helt så gode, og der var heller ikke en helt stor forskel på bivirkningerne, så man laver ikke så meget af den her type længere. Hvor meget kan man så tillade sig at fjerne? Ja, hvis I ser her, så alt det mørke her, det er så hjernen, der mangler. Det er en 7-årig pige, man ser forfra, som er blevet opereret for det, der hedder Rasmussens encefalitis. Og det betyder, at hele den ene side af hendes hjerne har immunsystemet rettet sig mod den her hjernehalvdel. Og den fungerer så ikke. Og netop fordi den ikke fungerer, så kan man tillade sig at fjerne den. Man kan sådan lidt groft sige, at ligesom man har blindtarmen til at få blindtarmsbetændelse i, så har pigen så her kun haft det her område til at have epilepsi i. Hun har fået det ret tidligt, og har så kunne flytte en del af sin funktion over i den modsatte side. Men hun får ikke nogen særlig bivirkning her. Det er faktisk en af de allermest effektive operationer, vi har. Og de her Rasmussens encefalitbørn har måske 10-20 anfald om dagen, som vi ikke kan behandle med medicin. Så selvom det ser voldsomt ud, så er der faktisk gode resultater. Så under de rette omstændigheder kan man tillade sig at fjerne meget. Hvis ikke vi kan fjerne det syge sted, så kan vi prøve at lindre effekten af anfaldene. Og det man har brugt tidligere ikke bruger så meget mere, fordi der er betydelige bivirkninger ved det, det er, at man overskærer den bro, der går mellem hjernene. De to hjernehalvdele er forbundet ved en bro. Den der går her, som vi kalder corpus callosum, de er godt syet sammen, og betingelsen for, at hjernen kan fungere optimalt, det er, at de to hjernehalvdele kan tale sammen. Men den bro bliver også brugt af de epileptiske impulser til at gå over, og blandt andet ved den type anfald, hvor man lige pludselig falder om, altså helt uvarslet, mister al kraften i kroppen og falder om. Og der fandt man så ud af, at hvis man skærer den bro over, så kan man lindre den type anfald, men ikke så mange andre, men det kan også være en kæmpe hjælp for personen. Som sagt, vi laver dem ikke så meget mere, fordi bivirkningerne er jo, hvis ikke hjernehalvdelene kan snakke sammen, så kan hænderne for eksempel ikke blive enige om at snøre sko, og man kan simpelthen ikke bruge hænderne fornuftigt. Hvis ikke man kan forhindre strømmen i at hindre sig på den måde, så kan man jo afbryde den der unormale strøm, vi så i starten på EEG'et. Og der er så de her 3 forskellige metoder, de 3 øverste, og den nederste, det er sådan en noget magnetisk stimulation, man kan give til hjernen. Det vi kalder VNS til dagligt, fordi vi ikke gider at sige vagusnervestimulation. Der er princippet, at man lægger en stimulator her, nærmest ligesom en pacemaker, også samme sted, og så går der nogle ledninger under huden her op til vagusnerven på halsen. Og den giver så en fast stimulation, som man kan programmere udefra her. Man sætter den her over, eller det gjorde man i gamle dage, nu kan man også gøre det endnu smartere via telefonen, men man kan regulere her, hvor stærkt skal strømstødet være, og hvor ofte skal man give stødene. Alt andet lige, hvis man har fået sat den her på halsen, så bliver det rigtig svært at blive undersøgt med f.eks. MR-scanning igen, fordi det er nogle magnetiske ting, og det er jo selvfølgelig en begrænsning. Og det andet er, at batteriet selvfølgelig på et tidspunkt løber tør for strøm, og så skal man opereres igen. Derfor har man så for nylig puslet med at sige, men vi ved jo også, at den der vagusnerve, den kan man også få fat i øret. Og så har man så lavet den her, så man stimulerer simpelthen udefra, og skal ikke gennemgå en operation. Og fordelen er, at hvis ikke indgrebet hjælper, så har man ikke rigtig risikeret noget, så holder man bare op, og her kan man risikere, at man skal have fjernet noget bagefter, altså opereres igen. Og den VNS, den virker omtrent lige så godt, som man kan forvente af en pillebehandling. Det seneste nye skridt, det er noget, der hedder responsiv nervestimulation, eller RNS til dagligt. Og der er princippet, at man opererer stimulatoren ind i selve kraniet. Man laver en operation, som hun har fået lavet her, hvor man åbner, og så lægger man den ned, og så 2 elektroder ned i selve hjernen, typisk. Og fidusen er, at at elektroderne måler den elektriske aktivitet i hjernen, og hvis der opstår noget unormalt, altså epileptisk aktivitet, så giver den så stimulerer den. Den stimulerer altså ikke fast, men den gør det, når der er brug for det.
Og det er sådan set en ret elegant metode, og det ser ud som om den virker rigtig godt, så det tror jeg, den venter man så meget af. Og netop fordi man sænker den ned i kraniet, så er der ikke så meget at se udefra. Nu er hun relativt nyopereret her, men når nu der kommer hår på her, så kan man jo ikke, så den her stimulator er usynlig bagefter. Vi har stadigvæk batterisystemet-problemet. Og så er der noget, der hedder DBS til daglig, dyb hjernestimulation, som vi også kender fra f.eks. Parkinson-behandlingen. Igen er princippet, at man sætter en stimulator ind her, og så går den så hele vejen op, og elektroderne bliver så sat under operationen på den vågne patient ned i hjernen, hvor den så skal virke. Og den stimulerer også fast og frigiver så nogle stoffer, som dæmper epilepsien eller afbryder impulserne. Det her bliver ikke brugt så meget. Magnetisk stimulation, det er noget, man så gør sådan, efter behov. Man kan gøre nogle gange og har også en vis effekt, men ikke nær så god som de andre, hvor man stimulerer direkte med strøm. Fremtidsmusikken er jo, at det kunne være rigtig dejligt at få en advarsel i rigtig god tid. Og den her rare mand fra Ben Gurion Universitetet i Israel har opfundet en dims, som man bærer uden på sig, og som kan sige advarer i op til en time, før der kommer et anfald. Og det er jo ret genialt, fordi så kan man jo så bringe sig i sikkerhed, og man kan måske nå at tage noget ekstra, tage noget anfaldsmedicin, og så måske undgå det anfald. Det er ikke rigtig noget, der er i handel endnu, men hvis det passer, hvad de siger, så kan det blive et rigtig godt bud. Og hvad så, hvis hverken operationer eller medicin virker? Hvad gør vi så? Der er forskellige muligheder for at påvirke kosten. Man har i rigtig mange år, man lagde mærke til, at syge børn, som også havde epilepsi, når de var så syge, de ikke kunne spise, så fik de samtidig færre anfald. Og det vidste man ikke rigtig hvorfor, men det viser sig altså, at hvis man kun får fedt i sin kost, og kun det er så omkring en 5-97% af al sin energi fra fedt, så svarer det til, at man faster, fordi man brænder fedtet af, ligesom hvis ikke man får noget at spise. Og det gør altså, at blodet bliver surt, og det gør så, at hjernen ikke er helt så irritabel, ikke fyrer så tit, som den ellers gør. Det virker allerbedst på børn, levende væsener i vækst. Det fandt man også ud af med forsøgsdyrene, og man kan ikke tåle at være på den altid. Hvis børnene får det her, så holder de op med at vokse, og man får nyresten, og det er ikke mad for børn, det her. I praksis foregår det ved, at man får en masse olier, bestemte olier i maden. Men bare en enkelt børnefødselsdag, hvor man får 3-4 vingummier, så er den her diæt ødelagt for de kommende dage, og så risikerer man at få anfald. Så den er ikke særlig børnevenlig. Så er der Atkins diæt, hvor man kun får protein. Den blev opfundet til at tabe sig på, men man fandt også ud af, at den kunne måske dæmpe de epileptiske anfald. Og det, der nok er fællespunktet for de to, det er, at man ikke får kulhydrater. Så man kan også prøve at bare få en blandet, virkelig spare på kulhydraterne og kun få protein og fedt. Det sidste, der står et spørgsmålstegn, fordi det er ikke noget, der rigtig har vundet indpas endnu. Det tror jeg, det gør. Man taler jo meget om den brain-gut-fornemmelse, altså at der er en forbindelse mellem tarmen og hjernen. Jeg tror personligt på det. Man har set, at hvis man giver de her probiotika, som bare er nogle bakterier, nogle kapsler, som man spiser, at der ser man hos dyr, at de får mere af det stof, der hedder GABA i hjernen. Og GABA er et af de hæmmende transportstoffer i hjernen. Og man har ikke nogen som helst bivirkninger af det her, så hvis man er derude, hvor man vil have en effekt, og der er ikke rigtig andet, der virker, så synes jeg bestemt, det er værd at prøve. Men der er ikke rigtig nogen sådan kontrollerede, fine videnskabelige undersøgelser på det, men jeg råder altid til det som et tillæg, og jeg tror på det. Men nu må vi se, om det kan bære i fremtiden. Der er i hvert fald ingen risiko ved at gøre det. Hvis nu vi spørger os, hvad er det, vi i virkeligheden gerne vil opnå med alle vores behandlinger? Jamen det er jo, at personen kan leve et ganske almindeligt og godt liv. Det kræver så, at man bliver fuldstændig anfaldsfri. Vi kan forestille os en person, som måske har 10 anfald om måneden, og bliver så opereret for eksempel, og får så 5 anfald om måneden. Men der var engang en patient, der sagde til mig, at det er meget godt, men det svarer jo til, at jeg falder fra 10. etage i stedet for 20. Resultatet er i realiteten det samme. Og det har vist sig, når man undersøger livskvaliteten hos personer, som er blevet opereret. Hvis det virkelig skal gøre en forskel, så hjælper det ikke at reducere
anfaldene, de skal helt væk. Det duer heller ikke, hvis man skal behandle så meget og så intensivt, og måske 3-4 forskellige stoffer, at bivirkningerne er så voldsomme, så man ikke rigtig kan nyde gavn af at være anfaldsfri. Og det, der i virkeligheden gælder for alle de her behandlinger, det er, at man skal i gang i tide. Man kan i løbet af 1-2 år, kan man finde ud af, om medicinen virker eller ej. Det viser sig, at hvis man prøver 2 normalt effektive stoffer mod epilepsien, og de har svigtet begge 2, så chancen for, at det tredje virker, det er måske 5%, eller omvendt kan man sige 95% chance for, at det så ikke virker, når man prøver et til. Allerede der skal man så begynde at tænke på alternative behandlinger, hvad det så er. Og desværre er der en tendens til, at neurologerne er meget tålmodige, så vi ved, at dem, der bliver opereret i dag, både i Danmark og alle mulige andre steder, de har så været syge i op til 15 år. Og hvis man får epilepsien som 5-årig, så er det altså 15 meget værdifulde år, fra man er 5 til man er 20, indtil man bliver opereret. Så man skal erkende ret hurtigt og tidligt, at medicinen ikke virker, og så komme i gang med noget andet. Ja. Det var teorien. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål eller kommentarer til det. Det er jo meget teknik, og den jeg forventer mig mest af, det er måske den, der hedder RNS, hvor man får en lille computer indopereret, som hele tiden holder øje med EEG'et eller de elektriske begivenheder, og så selv kan gribe ind eller give en modpuls, hvis det begynder at gå galt. Så det tror jeg er fremtiden. Diæterne er nok ikke så effektive, som man kunne ønske sig. Men det ene udelukker jo ikke det andet. Man kan forestille sig både operation plus en ændring af diæterne. Ja. Det var teorien. Emil, du kan sige noget om realiteterne? Det kan jeg i hvert fald. Ja. Ja. God aften, og tak fordi I ville komme. Jeg har min telefon i hånden imens. Det undrer måske, men det er, hvis jeg lige glemmer noget, så kan jeg finde det der. Jeg skal fortælle jer lidt om at leve med epilepsi og skulle opereres, og hvordan det er at blive opereret flere gange. Først og fremmest så vil jeg præsentere mig selv. Jeg hedder Emil Rønnebæk. Jeg har haft epilepsi siden 2005, undskyld. Så det bliver en del år efterhånden. Det var det år, prins Christian blev født også. Det slog mig i dag. Og han er ved at være en ret stor dreng jo. For jeg sad og tænkte, nu har jeg haft det i 12 år, nej 13 år, nej 15 år efterhånden har haft det. Jeg er uddannet jurist. Og det som I vil gå frem og håber jeg på, det er, at I har fået lidt indsigt i, hvordan det er at leve med epilepsi, og hvordan det er at blive opereret, og de følger, som en operation kan få, og også de følger, som evigt forekommende anfald også kan få, til trods for operationer. Og der er både positive følgeoperationer, men der er også negative følgeoperationer. Det vil jeg også fortælle jer lidt om.
Den type anfald, jeg har, det er dem, som bliver kaldt generaliseret tonisk-kloniske anfald. Det betyder, at når jeg får et anfald, så falder jeg om på jorden og ligger og kramper. Det der meget klassiske epileptiske anfald, som de fleste kender til, når man siger, at man har epilepsi. Så siger de, det der, så ligger du og ryster. Jeg plejer at sige sådan lidt i spøg, at det er en meget rystende oplevelse. Det første anfald, jeg fik, det var tilbage i 2005. Der gik jeg i 2G gymnasiet i København. Og pludselig så oplevede jeg, at jeg lå hos min kæreste, daværende kæreste, i sengen, helt alene. Med blod ud over det hele. Alene. Vidste ikke rigtigt, hvad der var sket. Jeg havde nogle meget store sår i hånden, det som man også kalder stigmata. Fordi jeg havde trykket neglene ind i håndfladerne. Og jeg anede overhovedet ikke, hvad der var sket. Pludselig så kom min far ind ad døren. Og min kæreste kom ind ad døren, og jeg forstod ingenting. Og så fik jeg forklaret, at jeg havde haft noget, der mindede lidt om et epileptisk anfald, men vi var ikke rigtig klar over, hvad det var. Vi ville se tiden an. Jeg vidste overhovedet ikke, hvordan jeg skulle reagere. For jeg var kun 16 år gammel. Men det forekom så igen. En morgen så vågnede jeg igen med de her stigmata i hånden. Jeg havde bidt mig selv i læben og i tungen. Jeg havde blod ud i sengen. Jeg kom til en sød og rar læge, og jeg fik så konstateret, at jeg havde epilepsi. Jeg havde ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg skulle reagere. Jeg havde ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg skulle reagere på at være kronisk syg. Hvordan jeg skulle reagere på at få de her natligt forekommende epileptiske anfald. Så jeg holdt det bare inde i mig selv. Og det gjorde jeg i rigtig, rigtig mange år. Jeg holdt bare den der sorg, den der ærgelse over, at jeg var syg på en eller anden måde inde i mig selv. Men det var også til at klare, fordi jeg fik udelukkende de her anfald om natten. Jeg havde ikke rigtig nogen grund til at være bange i hverdagen. Så det var, som sagt, til at holde ud. Men jeg husker stadigvæk første gang, jeg skulle forklare det til min klasse, da jeg gik i gymnasiet. Det skulle jeg, fordi jeg fik at vide, at jeg blev nødt til at fortælle, at jeg havde epilepsi. Jeg fik at vide, at jeg kunne ikke få noget kørekort. Og folk omkring mig var nødt til at vide, at jeg led af det her. Og det var sådan første gang, at jeg så indså, Gud, hvad jeg egentlig ked af det. Jeg havde ikke sagt det til mig selv. Jeg havde ikke rigtig sagt til andre, at jeg var ked af det. Men pludselig så stod jeg foran klassen og skulle sige, jeg vil egentlig bare fortælle jer, at... og så gik jeg sådan lidt kold. At jeg har epilepsi egentlig, det betyder, at jeg nogle gange falder om, og så begynder jeg at ligge og krampe. Det ser ret mærkeligt ud, og så kunne jeg mærke, så vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle sige derfra. Og så gjorde jeg det, som mange mennesker gør. Jeg holdt det bare ind i mig selv. Jeg lå være med at sige, at jeg var ked af det. Jeg sagde bare, test med det er fuldstændig ligegyldigt. Det går nok. Jeg blev ved med at få epilepsi. Jeg lå i den lidt ærgerlige gruppe, kan man godt sige. Jeg fik først det ene præparat, så fik jeg det næste præparat, så var jeg den der ærgerlige 95% gruppe, der nok ikke får nogen succes med præparatet. Og jeg ved faktisk ikke, hvor mange præparater jeg efterhånden har prøvet. Jeg tror, jeg har rundet en 15-20 stykker eller sådan noget. Men uden held. En dag, så var jeg der hjemme hos mine forældre. Der var jeg omkring 19 år. Jeg var ved at forberede mig til eksamen. Mine forældre var ude at rejse. Jeg var startet på jurastudiet. Og så stod jeg og lavede mad sammen med min ven Andreas. Og så kunne jeg mærke, jeg fik det pludselig meget, meget underligt. Jeg havde det som om, at mit hoved var ved at eksplodere. Det føltes simpelthen som om, at hele mit kranie det begyndte at puste sig op som en stor ballon. Og jeg vidste slet ikke, hvordan jeg skulle reagere. Jeg havde ingen idé om, hvad der foregik. Og han kiggede på mig og siger, du ser godt nok lidt underlig ud, Emil. Er der et eller andet i vejen? Jeg var i gang med at kurere et eller andet på panden, og jeg gik fuldstændig i stå, og så siger jeg, nej, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad der er. Jeg har det godt nok underligt. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at gå ud og tage noget luft. Og så gik jeg hen til hoveddøren, og så mine forældre boede på 3. sal, så jeg begyndte at gå ned ad trappen. Og så det næste, jeg kunne huske, det var, at jeg bare sagde, og så sortnede det fuldstændig for mig. Heldigvis så var min ven Andreas der, han nåede at gribe mig i nakken. Til trods så faldt jeg og slog hovedet lige ned i trapperne, flækkede øjenbrynet, og fik et generaliseret tonisk-klonisk anfald, lå der og rystede på trapperne. Han nåede så heldigvis at redde mig, kan man sige.
Og så var der sket det, at de anfald, som jeg plejede at få som natlige anfald, de var overgået til at være anfald i dagtimerne. Udelukkende i dagtimerne. Fra den ene dag til den anden, så skete der det. Min epilepsi, den fandt kun sted om natten, og pludselig fandt den kun sted om dagen. Der var ikke rigtig nogen, der vidste hvorfor. Så skulle jeg ligesom til at forholde mig til en ny del af den epilepsi, jeg havde. Og ligesom jeg havde gjort tidligere, så lød jeg bare være med det. Det var meget nemmere bare at lade være med ligesom at forholde sig til det overhovedet. Det var ikke rigtig sundt for mig psykisk. Det gjorde, at jeg faldt meget vel ind i den risikogruppe, som Bjarke han stod og talte om før, som får lidt lavt selvværd, og bliver lidt ked af det, og bliver ærgerlig over, at man ikke kan få... Jeg var ærgerlig over, at ikke få kørekort. Jeg blev ked af, at jeg engang imellem skulle ligge og falde op. Hister her. Men jeg fik noget medicin, og det gjorde, at jeg fik anfald cirka hver 6. måned på det tidspunkt. Stod et par gange om året, måske 3 gange om året, i en periode. Det var stadigvæk til at leve med. Det var til at holde ud. Men epilepsien gik bare i den forkerte retning. For der var ikke noget medicin, der hjalp. Epilepsien gik bare i den forkerte retning. Jeg begyndte at få anfald oftere og oftere og oftere. Jeg læste jura på det tidspunkt, og det blev sværere og sværere at læse jura, samtidig med at jeg skulle have epilepsi og have et studiejob og så videre. Så jeg sagde til mig selv, det bliver lidt svært at have det her studiejob, men jeg tror bare, jeg bliver ved egentlig med at have det her studiejob. Jeg var studentermedhjælper på et advokatkontor. En dag så fik jeg så et epileptisk anfald inde på advokatkontoret. Og det var jo lidt forstyrrende derinde. Jeg faldt om, lå og krampede, blev hentet, jeg kan ikke rigtig huske, hvordan jeg kom hjem faktisk. Og så gik der ikke så mange dage, så blev jeg spurgt, om jeg var sød lige at komme ind på kontoret. Så kom jeg ind på kontoret, og det var med en partner, jeg aldrig talte med, så det undrede mig egentlig lidt. Og så fik jeg at vide, at jeg var fyret. Jeg spurgte, hvorfor? Havde jeg gjort noget forkert? Havde jeg lavet en eller anden fejl? Nej, det havde jeg ikke, men jeg skulle ikke arbejde der mere. Og sådan var det. Så pakkede jeg mine ting, og så gik jeg, og så var jeg rigtig ærgerlig over det. Så fik jeg at vide af en ven, jeg havde, at det havde nok noget at gøre med det der anfald, uden at sige alt for meget. Så kunne jeg gå og ærge mig lidt over det. Og blive endnu mere ked af min epilepsi. Men jeg fik at vide, den medicin, der jeg tog, den virkede ikke rigtigt, men vi kunne prøve det næste præparat, og det næste præparat, og det næste præparat. Og der var ikke nogen af de her præparater, der virkede. Jeg kom igennem jurastudiet, var glad for det. Jeg lavede mit speciale. Jeg havde fået job et andet sted. Jeg havde en kæreste, vi boede i lejlighed sammen. Det var sådan set glimrende. Og jeg bevægede mig hen imod 2015. Og nu skulle jeg være advokatfuldmægtig. Jeg skulle have et fedt job, til trods for, at jeg havde epilepsi. Der var sket det på det tidspunkt, at epilepsien den forekom oftere og oftere og oftere, og jeg havde faktisk anfald en gang om måneden i snit. Og det var altså de her generaliserede, tonisk-kloniske anfald. Og nu var der sket det. Når jeg fik anfald, så fik jeg ikke ét anfald. Så fik jeg 2 anfald, eller helt op til 3 anfald efter hinanden. Og det var anfald af cirka 1 minuts varighed. Det var meget kraftige kramper. Det var med tungebid. Det var med læbebid. Det var med de her stigmata i håndfladerne, så jeg havde meget dyb sår i håndfladen. Jeg lå og sov i et døgn cirka efterfølgende, fordi jeg var nødt til at få noget meget kraftig medicin også for at nedbringe kramperne i det hele taget. Så havde det ikke særlig godt efter. Men jeg troede stadigvæk på, at der kommer et eller andet medicin, der kan slå det her ned. Der skal nok være noget, der virker. Vi skal nok finde ud af et eller andet. For nu skulle jeg ud og være advokatfuldmægtig. Det var så i december måned i 14, at jeg havde den her plan. Der skulle jeg aflevere mit speciale, så vidste jeg. Januar 15, så var jeg klar som jurist. Samtidig med, at jeg får lagt den her plan, så siger min læge, min daværende glimrende læge i København til mig, medicinen virker ikke. Du bliver nødt til at blive opereret. Vi kan ikke helbrede dig med medicin. Vi kan ikke nedbringe det antal af anfald, du har. Og det vil ikke være sundt for dig at blive ved med at være i medicinsk behandling. Du bliver nødt til at blive opereret, for det er ikke sundt for din hjerne at blive ved med at få de her anfald. Det nedbringer din hjernes effektivitet i det hele taget, fordi det gør de her epileptiske anfald, hvis de bliver ved med at forekomme. Så i den grad, jeg havde det.
Så jeg sagde til hende, nej, det skal jeg ikke, fordi jeg skulle have været advokatfuldmægtig, og jeg har allerede lagt en plan, så jeg skal ikke opereres lige for den første kommende tid i hvert fald. Og så sagde hun, okay, det var fair nok. Hun tog som om, at hun havde en eller anden idé om, at Monica nok kom tilbage. Det skete så. Jeg var på arbejde med advokatfuldmægtig en dag, et par måneder senere, og så får jeg et anfald inde på advokatkontoret. Jeg kommer på arbejde igen dagen efter, bliver kaldt ind på kontoret, og jeg har fået at vide, Emil, du har godt pakket dine ting, du er fyret. Brandærgerligt. Så sagde jeg, okay, jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle sige. Hvad siger man i den pågældende situation? Men jeg vidste godt, hvem jeg skulle ringe til i hvert fald. Så jeg gik hjem til min læge og sagde til hende, det der operation, du snakkede om, det kunne godt være, at det måske er en meget god idé, for det her, det kører ikke rigtigt for mig at have det her epilepsi forekommende hver måned, flere anfald. Og på det tidspunkt kunne jeg godt mærke, at jeg begyndte at få flere og flere problemer sådan med hovedet, når anfaldene forekom. Så ofte så den restitutionstid, jeg havde fra anfaldet, var der sidste gang til det nye anfald kom, begyndte sådan at lappe mere og mere ind over hinanden, hvis det så at sige giver mening. Så jeg var ikke rigtig frisk, vel? Så jeg skulle i gang med operation, og det man kan se deroppe på slidet lige nu, det er det, der hedder en stereotaktisk ramme, hvis jeg ikke husker helt galt. Er det ikke korrekt, Bjarke? Jo, det er rigtigt. Stereotaktisk ramme. Og det er sådan en stor ramme, som man får bundet fast, eller man får bundet, må jeg vil sige, ikke? Man simpelthen får boret fast ind i kraniet, så man bliver holdt fast til en operation. Og jeg fik at vide, sådan en skulle jeg sættes fast i, og så skulle jeg opereres på et tidspunkt, ifald jeg kunne opereres, fordi op til den her endelige operation, så ville der være en hel del undersøgelser. Og det er jo egentlig det, som var det, jeg skulle tale rigtig meget om, og det er operationerne. For jeg er blevet opereret 3 gange, og jeg har været til et utal af undersøgelser, og i forbindelse med de undersøgelser er jeg blandt andet blevet opereret 2 gange. Jeg har fået lavet EEG-scanninger, PET-scanninger. Jeg har haft de her fine bånd om hovedet, som Bjarke han viste lige før. Og op til den første operation, så var jeg inde og blev undersøgt og var indlagt. Jeg sad og prøvede at regne på det lidt før. Jeg var indlagt i noget, der lignede en 25 dage i hvert fald i alt, hvor jeg lå inde på hospitalet. Og det havde jeg sådan et, til at starte med, så havde jeg sådan de her bånd om hovedet til EEG-scanningerne. Og der skulle jeg ligge helt stille, og så skulle jeg de her fine, klipsede, gummiagtige ting over hovedet, og var klippet fuldstændig skaldet, så de kunne sidde ordentligt fast. Og det jeg skulle lave i de dage, jeg var indlagt, det var, at jeg måtte ikke have min mobiltelefon i nærheden, jeg kunne ikke have en computer eller en iPad eller noget som helst, fordi det ville forstyrre scanningerne. Og jeg kunne ikke bevæge mig nogen steder, fordi jeg skulle have den her om på hovedet. Så det jeg kunne lave, det var at sidde ned, og så kunne jeg se fjernsyn op på en hel masse gamle VHS-bånd, som de havde derinde. Respekt for, de havde en eller anden form for underholdning. Det kan også være, det var DVD, men de havde en eller anden form for underholdning derinde, som dog var tilstrækkeligt, men det var ret kedeligt at være indlagt i det her antal dage. Første gang jeg var indlagt, så blev jeg nedtrappet i medicin meget, meget langsomt, sådan at der ville komme et epileptisk anfald, som var målbart, som de kunne bruge til noget. Så jeg var indlagt første, anden, tredje, fjerde, femte dag, der skete ingenting. 6., 7., 8., 9., 10. dag, der havde jeg siddet inde i det her rum her, alene og set gamle DVD-film utallige gange. Og så sagde de, okay Emil, jeg tror vi siger tak for den her gang, så må vi vente på, at der kommer nogle anfald igen. Så må vi lige se, hvad der sker med det her operationsshow her. Så jeg gik hjem, så gik der cirka 2 dage, fik jeg et anfald. Og var sådan pænt sur, da jeg fik det anfald der. Så jeg kom ind til operation, eller ind til undersøgelse igen. Og der havde jeg sagt, jeg skal perke med ikke ligge 10 dage til DVD-film igen, så nu trapper vi bare ned i medicin benhårdt, og jeg skal ikke have nogen som helst søvn i dagen, inden jeg kommer ind. Så jeg sørgede selv for at komme ud og få drukket en del øl i aftenen, inden jeg skulle ind til operation. Det var også, inden jeg skulle ind til undersøgelse. Jeg var også sådan lidt overilet, men det gjorde jeg. Og så gik der, jeg tror der gik 1,5 dag, så begyndte jeg at få det første anfald. Fik jeg det. Et få minutter efter fik jeg det andet anfald. Et par minutter efter fik jeg det tredje anfald.
Der begyndte de at blive, fik jeg at vide, for jeg kan ikke huske et ord af, hvad der skete. Lidt nervøse. Fik jeg det 4. anfald, og det 5. anfald, og det 6. anfald, og det 7. anfald. Og på det tidspunkt, så var der sket det, at jeg havde haft så kraftige krampeanfald, at jeg havde båret ryggen så langt bagover, at jeg havde fået et lille bitte brud et sted ind i rygvirvlen. Meget, meget lille. Og trukket mine skuldre så langt tilbage, at de næsten var gået af led. Min tunge var fuldstændig skambit. Jeg kunne næsten ikke tale bagefter. Og jeg tror, jeg sov i omkring 30 timer, før jeg vågnede op. Men de havde fået deres målinger med de epileptiske anfald. Desværre så havde en stor del af anfaldene bare været så kraftige, at man ikke kunne bruge målingen til noget som helst. Men de havde fået nogle målinger. Det var jo positivt. Så skulle jeg ind til nogle efterfølgende målinger. Det, der hedder en interkranial undersøgelse, hvor man får boret. Jeg husker, at jeg fik boret omkring 32 huller i kraniet. Hvor jeg fik sat måleapparater ind, sådan så man kunne måle inden fra hjernens overflade, og ikke bare ude for det yderste af kraniet. Det var meget positivt. Det var meget mærkeligt. Der havde jeg en ret, så at sige, sjov oplevelse, som jeg gerne vil fortælle om. Jeg lå inde i den her operationsseng, og havde alle de her lange stænger ned oven på hovedet, som der jo var strøm i. Man kunne sætte strøm til dem enkeltvis for at måle forskellige steder på hjernen, hendes overflade. Og så var der en meget sød, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, neurofysiolog, tror jeg nok det rigtige navn er, som var med, og noget andet personale, en neurosygeplejerske eller noget lignende med, som skulle lave nogle undersøgelser. Det skulle de gøre ved, at de satte strøm ind til hjernen, hendes overflade, skulle de se, hvordan jeg reagerede, når de satte strøm til det pågældende område. Grunden til det var, at de skulle undersøge, hvorhenne på min venstre temporallap, venstre tændingelap, hvor jeg skulle opereres hen, hvor mit sprogcenter befandt sig. Fordi lige det sted, hvor jeg skulle opereres, der var sprogcentret enormt tæt på. Og det var meget, meget vigtigt, at de vidste, hvor sprogcentret var i forhold til operationen, så de ikke ødelagde mine sproglige kompetencer. For så ville jeg jo ikke kunne fungere som jurist i det hele taget. Så måtte jeg finde et eller andet at lave. Jeg skulle nok finde noget andet at lave, men det ville være ret ærgerligt, synes jeg. Og det synes de heldigvis også. Så da jeg sidder der, så på et tidspunkt sætter de strøm ind til et område. Og så går jeg sådan fuldstændig kold, og så siger jeg, tænk en gang. Jeg synes simpelthen, at jeg har oplevet det her før. Jeg har siddet i fuldstændig samme situation. Og det virkede meget, meget absurd, at jeg skulle sidde i fuldstændig samme situation. Fordi jeg sad inde på Rigshospitalet, op på en af de højeste etager, og min mor var der, min bror var der, der var en neurofysiolog, der var 1 eller 2 sygeplejersker, og så var der nogle unge sygeplejestuderende, 8 styks, som var inde og se, hvad det var, der foregik lige pt. Det var ikke en situation, jeg lige havde været i sådan før. Og så siger neurofysiologen til mig, jamen ved du hvad, det er også lige præcis det område, som man får déjà vu fra. Når du får déjà vu, så er det et udslag af elektroniske bevægelser, der finder sted i det her område. Så føler du ligesom, du får et déjà vu. Så lige så snart, at jeg slipper knappen nu, så går det væk, og så slap han, og så kunne jeg mærke, nu er jeg fuldstændig mig selv igen. Så jeg kunne godt mærke, de ved godt, hvad de har gang i, de her mennesker. Men der skete det, at de fik i 2015 lavet de pågældende undersøgelser, de nu skulle have gang i, og de nu skulle lave, og nu havde brug for. Så de kunne simpelthen foretage en operation i min venstre tændingelap. Og i den her side af hjernen, jeg har nogle ret store ar, som man kan se, hvis man kommer lidt tæt på. Og jeg fik at vide, at det ville tage omkring 3 timer, og det ville foregå i vågen tilstand. Så jeg ville blive sat fast i det her stereotaktiske ramme, og så ville der være ekstra antal personale derinde. Der var en, der skulle tale til mig, imens jeg blev opereret, fuldstændig vågen tilstand, mens de fjernede stykker af min hjerne. Og så ville de sikre sig, at de ikke skar for meget, men de ville også sikre sig, at de ikke skar for lidt. Så de kunne ikke garantere, at der ville være succes i første hug.
Men der var cirka 70% chance for, og det er virkelig ikke en kritik af hospitalsvæsenet, fordi det er et fantastisk hospitalsvæsen, vi har i Danmark. Jeg ramte bare den ærgerlige del af statistikken, men der var cirka 70% chance for, at operationen ville være så positiv, at jeg ikke ville få anfald længere. Der var 20% chance for, at jeg ville få væsentligt nedsat antal af anfald, og så var der cirka 10% risiko for, at der slet ikke ville være nogen bedring. Så jeg var inde til den her operation, som faktisk ikke var så grelt, som jeg frygtede. Og kom ud derfra og oplevede, at jeg ramte de 10%. Så jeg havde præcis lige så mange anfald, som jeg hele tiden havde haft. Det var lidt ærgerligt, når jeg havde brugt så forfærdeligt mange timer på det. Og dage, og de havde brugt så forfærdeligt mange timer på mig. Så der forløb et halvt års tid, 9 måneder, og så kunne man se i 2016, at jeg skulle nok opereres igen i 2017. Så jeg kom igennem samme antal undersøgelser, som jeg netop har gennemgået. Dog ikke med den der vilde tur med de 7 anfald, det slap jeg heldigvis for. Jeg havde lært af skade. Så jeg blev opereret igen. Og så fik jeg at vide, den her gang, sådan 50-50. 50% chance for, at du slipper for anfald, 50% chance for, at det bliver væsentligt bedre. Eller 40, og så måske 10% for, at det ikke bliver meget bedre. Så igen, så landede jeg lige mellem 10 og 40. Jeg fik lidt færre anfald, end jeg gjorde før. Men jeg fik stadigvæk anfald. Og det udviklede sig til, at jeg fik anfald cirka en gang hver 6. uge. Og det var jo lidt ærgerligt, når jeg nu igen havde brugt så forfærdeligt mange timer på at komme ind på hospitalet og komme til alle de her undersøgelser og blive opereret så forfærdeligt mange gange. Så tilbage i 2019, sidste år, her i december måned, så blev jeg opereret igen. Og det var lige inden jeg skulle flytte op på Færøerne. Der var I lige flyttet op for nylig. Det føltes som om det var for nylig her i en corona, men det var i februar måned, så vi har boet nogle måneder efterhånden. Der blev opereret igen. Og så tænker I nok, hvor landede du så henne i statistikken denne her gang? Det skal også handle lidt om livet med epilepsi generelt, efter sådan en operation. Og så må det jo gerne lyde sådan lidt dramatisk og lidt sørgeligt. Sidste tirsdag, der var jeg op til håndbold med min søn på 3 år. Og da vi er inde til håndbold, så kan jeg pludselig mærke, at jeg begynder at få sådan en absence. Og så når jeg heldigvis at sætte ham op i kurven, og så falder jeg om på gulvet og banker hovedet lige ned i træningsgulvet. Og flækker læben et stykke. Begynder at bløde helt vildt ud af munden. Min søn tror, at far er ved at dø, sagde han til nogle søde mennesker, der hjalp os. 3 år gamle søn. Så til trods for, at jeg er blevet opereret 3 gange og været til så mange undersøgelser, så er jeg blevet ved med at lande i den ærgerlige del af statistikken. Og det kan jo ske. Og det er jo en del af livet med epilepsi. Og det er den tilgang, jeg har til det. Ja, det var så 2020, det var så det, vi lige ramte. Men jeg har det sådan, at jeg har det godt. Jeg har det rigtig godt. Folk spørger mig tit, hvordan kan du være så glad, til trods for, at du har epilepsi, og du har så forfærdeligt mange anfald. Hvordan kan det være, at du tør at stille dig op til livestreamet foredrag om, hvordan det er at have epilepsi? Nej, men det er, fordi jeg har haft det for det første i 15 år. Så det er jo ikke, fordi jeg ikke har landet på et tidspunkt i den der gruppe, der sidder og synes, at det hele er enormt sørgeligt, og jeg har enormt lavt selvværd, og jeg er ked af, at jeg har epilepsi, og ikke rigtig tør at tale med nogen om det. Men jeg lever efter sådan et mantra, det lyder så frelst, synes jeg, men lever efter sådan et mantra, at man godt må erkende sin sårbarhed. Man må godt sige til sig selv, det er godt nok lidt tungt at have epilepsi nogle gange. Det er det i det hele taget, hvis man har en hvilken som helst kronisk sygdom. Det kunne også være, at jeg havde en dødelig sygdom. Så ville jeg have det på samme måde, tror jeg. Det har jeg heldigvis ikke. Det kan jeg så glæde mig over.
Men jeg erkender, at jeg har noget sårbarhed. Jeg erkender, at jeg har epilepsi. Og jeg erkender, at nogle gange, så er jeg nødt til at tage imod hjælp. Igen, det lyder lidt frelst, men jeg kan godt lide at hjælpe andre. Jeg kan godt lide at stille mig op her, og jeg håber på, at så er der nogen, der hører noget om min tilgang til epilepsi, og tænker, det kunne være, at jeg godt kunne bruge det på en eller anden måde i mit eget liv, for at gøre mit eget liv nemmere. Men man er nødt til at sige til sig selv, at man skal tage imod hjælp, før man kan give hjælp den anden vej. Fordi ellers så sidder man bare med det lave selvværd, og sidder med det manglende overskud. Så man er nødt til at erkende sin sårbarhed og tage imod hjælp fra andre mennesker nogle gange, hvis man gerne vil have det lidt nemmere med den kroniske sygdom, man har. Det kan man sige til sig selv som epileptiker, og også så kan man prøve at sige det til sin pårørende, som har epilepsi, til sit barn, som har epilepsi, til sin teenager, som har epilepsi. Du bliver nødt til at sige til dig selv, at du har den her sygdom, og at du er sårbar omkring det, og at du har brug for hjælp en gang imellem. Og det er man nødt til at sige næsten mere end 100 gange, tror jeg. For det har jeg hørt mere end 100 gange fra mine forældre. For grunden til, at jeg har det, som jeg har det i dag, det er fordi, at jeg har en stærk baggrund. Jeg har en stærk familie, jeg har nogle stærke venner, som har været søde og hjælpe mig, og det har helt sikkert gjort det nemmere for mig. Og så har jeg lært mig selv, at jeg vælger mine bekymringer. Jeg kan godt gå og være bange for, at jeg får et epileptisk anfald. Men hvis jeg skal gå og være bange for at få et epileptisk anfald hele tiden, så kan jeg ikke gå op til håndbold med min søn. Så kan jeg ikke gå ned og købe ind alene, så kan jeg ikke gå en tur med ungerne alene, eller gå ud og løbe med barnevognen eller et eller andet. Jeg kan i det hele taget slet ikke lave noget som helst med mine børn som forældre, hvis jeg hele tiden skal gå og være bekymret for at få epilepsi. Så jeg prøver at sige til mig selv, jamen, hvad er risikoen for, at jeg faktisk får et epileptisk anfald, når jeg lige er ude med mine børn, når jeg lige er her, når det her det sker? Jamen, den er i virkeligheden ikke så stor. Og det gør jeg i det hele taget. Hvis der er et eller andet, som kan stresse mig udefra, så prøver jeg at vælge mine bekymringer med omhu, og så vælger jeg det, som med største risiko nok sker. Så derfor så prøver jeg at tage så få bekymringer i mit liv som overhovedet muligt. Og jeg prøver at lade være med at lade epilepsien være en særlig stor del af det, og jeg prøver at lade andre folk hjælpe mig, hvis de tilbyder det, og tage imod den hjælp. Og så erkender jeg også, som sagt, at jeg altså er sårbar på nogle punkter. Og det er noget, der har hjulpet mig til i hvert fald at have det godt. Det var lidt om, hvordan det er at have epilepsi, når medicinen og operationerne osv. ikke virker, og hvad jeg synes, man i hvert fald kan gøre for at få det lidt bedre. Tak for jeres opmærksomhed. Er der nogen, der... Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Så kan jeg være rigtig fræk og sige, behøver ikke være så færøske. Hvis jeg har nogle spørgsmål, må jeg gerne stille dem. Så siger jeg bare tak. Ja, fyr løs. Har du tilbud om flere operationer eller andre? Det kan godt være, det kommer. Der blev spurgt om jeg har fået tilbud om anden behandling eller flere operationer. Det er sådan, at jeg for nylig er overgået til at tage et nyt præparat og stoppe med at bruge et gammelt præparat. Jeg vælger generelt, når jeg holder de her foredrag, det har jeg gjort mange gange på folkemøde og medicinalvirksomheder og alt muligt. Jeg taler aldrig om, hvad for nogle præparater jeg tager. Men ja, jeg har fået tilbud om anden form for behandling, og jeg tager et nyt præparat, som jeg synes virker udmærket. Jeg er faktisk lige begyndt at trappe op i det. Så er jeg faktisk enormt mange bivirkninger lige nu. Så har det egentlig som om, jeg er sådan lidt beruset, men det håber jeg ikke lagde mærke til. Men det går altid væk i løbet af et par uger. Jeg kan muligvis godt blive opereret på sigt. Jeg ved det ikke. Det er sådan, at som jeg nævnte, så den operation, jeg fik, den ligger enormt tæt på mit sprogcenter over min venstre tændingelap. Jeg har skrevet ned, hvad det hedder, hvis man gerne vil høre det. Jeg synes altid, det lyder så cool lige at fyre det af. Sprogcentrene hedder Wernicke's og Broca's, kan jeg sige. Men det ligger meget, meget tæt deromkring. Og hvis der bliver taget meget mere af, så er der risiko for, at mit sprogcenter som sagt bliver ramt.
Og det vil gøre, at jeg slet ikke vil kunne fungere i hverdagen. Jeg er jurist og har enormt meget behov for mine sproglige evner. Jeg har oplevet efter operationen faktisk, at mine sproglige evner er blevet nedsat en lille bit smule. Men jeg er i det, der hedder en rehabiliteringsfase fra operationen fandt sted, og den er 2 år, den rehabiliteringsperiode, hvor man går fra, at man er blevet opereret. Så når rehabiliteringsperioden er overstået efter 2 år, skal jeg gerne have det lige så godt, som jeg havde det, inden operationen er fundet sted. Først derefter kan man konkludere, om man har taget reelt skade af operationen og ikke kan komme sig igen. Jeg oplever nogle gange, at jeg har lidt problemer sprogligt. Jeg kan komme til at bytte om på ord som cirka og siger. Altså jeg siger noget, og der er cirka gået så lang tid. Nogle gange så kommer jeg til at bytte de 2 ord om, for eksempel når jeg sidder og skriver. Men det er noget, som jeg kan se også aftager løbende, jo længere tid siden der operationen fandt sted. Lige efter operationen fandt sted, så byttede jeg meget om på farver også. Grøn, gul og blå, det gik fuldstændig i kage for mig. Også frugter var også et meget stort problem. Hvis jeg var nede og skulle købe frugter, så byttede jeg også om på dem hele tiden. Så det er sådan sat lidt i standby med, om jeg lige skal opereres igen. Noget meget langt svar. Ja. Andre spørgsmål? Yes? Det var jeg var overanstrengt, da jeg fik det første anfald. Ja, om jeg har sådan gener efter et anfald, tænker du på? Ja, når jeg har haft et anfald, da epilepsien forekom i de første år, der var jeg sådan lidt træt efter at have haft anfald, men der fandt anfaldet sted om natten. Så jeg fik anfald, og så nåede jeg måske at sove 4, 5, 6 timer efter. Så der var sådan okay frisk, når jeg vågnede om morgenen, men jeg havde mange muskelsmerter, fordi at mine muskler var så overanstrengte på grund af krampeanfaldet. Da min epilepsi så overgik til kun at forekomme i dagtimerne, så besvimede jeg på jorden, havde krampeanfaldene, lå og overanstrengte min krop helt vildt, og havde flere anfald efterfølgende. Så nogle gange så havde jeg måske 3 anfald efter hinanden i løbet af en halv time, eller en hel time, eller 2 timer. Og der var jeg simpelthen så træt, at jeg typisk sov i et helt døgn. Ja, om det var noget særligt, der fremprovokerede anfald første gang. Anfald, som jeg får, kan blive fremprovokeret af manglende søvn, eller indtagelse af alkohol, eller stress i det hele taget. Så jeg drikker ikke alkohol. Og jeg sørger for at få sovet 7-8 timer hver nat. Det er lidt svært, når man har 2 børn. Men de er meget søde til at sørge for, at det kan vi godt. Min kone er virkelig sød til at sørge for, at jeg får sovet. Det er altid, ja, tak til hende. Men hvis jeg ikke får sovet, hvis jeg drikker alkohol, så får jeg anfald bagefter. Andre? Så siger jeg bare mange tak.